Aarhus gader lå badet i et tungt, koldt regnslør. Man skulle tro, at ingen ville lægge mærke til én bestemt person i myldret, men du vil ikke tro, hvad jeg så den morgen. Regndråberne silede ned over de gamle brosten, folk hastede forbi med paraplyer, og byen summede af ligegyldighed. Midt i dette travle billede bevægede en ældre kvinde sig langsomt fremad. Hendes hår var gennemblødt, kinderne furet af tidens spor. I hænderne bar hun en sort sæk, og med rolige bevægelser rodede hun i offentlige skraldespande. Hun samlede pantflasker. De fleste gav hende et hurtigt blik og drejede så øjnene væk. Nogle skar ansigter, andre skyndte sig bare forbi. For hende var det blevet hverdag. År efter år havde hun levet sådan. Men netop denne dag var anderledes. Regnen føltes tungere, kulden bed dybere, og trætheden hang som bly over hendes skuldre. Ved Klostertorvet standsede hun op ved et skraldespand. Et lille barn, der havde sluppet sin mors hånd, løb hen til hende. Barnet smilede varmt. "Hej, mormor," sagde han. "Hvorfor samler du flasker?" Hun tøvede et øjeblik, overrumplet af den uskyldige tone. "For at tjene lidt penge, min ven. Jeg afleverer dem til pant," svarede hun. Drengen kiggede på posen, så op på hende igen. "Tak," sagde han stille. "Du arbejder hårdt." Den gamle kvinde mærkede en varme i brystet. Et øjeblik, så kort som et åndedrag, men stærkt nok til at skære igennem regnens kulde. Hun vidste ikke, at denne dag ville ændre alt, ikke på grund af flaskerne, men fordi nogen endelig havde set hende. Hun fortsatte ned ad strøget, regnen trillede ned af hendes pande, mens hun trak den tunge pose tættere ind til sig. Gaderne var glatte, luften fugtig af duften fra våde mursten og kaffe fra caféerne. Midt i den grå morgen kom en gruppe unge slentrende imod hende. Deres stemmer var høje, latteren skarp. Den ældre kvinde sænkede blikket. Hun havde oplevet blikke som deres før, den blanding af foragt og underholdning, som fik hende til at føle sig mindre end et menneske. Hun håbede, at de bare ville gå forbi. "Se, flaskedamen er ude på jagt," sagde en af drengene, og de andre brød ud i grin. En høj, ranglet fyr tog en tom energidrikdåse fra sin lomme og kastede den. Den ramte hendes skulder med et klunk. Hun rystede på hovedet og mumlede: "Lad mig bare gå." Men det fik kun en anden til at træde foran hende. "Hvad gemmer du i posen, mormor? Noget vi kan bruge?" Hun trak sig et skridt tilbage. Regnen trummede mod plastikposen, og hendes fingre blev hvide af at klemme om håndtagene. Minder fra andre dage, andre ydmygelser, blinkede gennem hendes sind. Hun havde altid forsøgt at holde hovedet højt, men nu føltes det næsten umuligt. En tredje dreng bøjede sig frem og lavede et teatralsk snif. "Puha, hun lugter af skrald." Grinene rungede i den smalle gade, mens forbipasserende kiggede væk, lod som om de ikke så noget. Hun mærkede, hvordan benene rystede, men hun nægtede at give slip på posen. Netop som den forreste dreng rakte hånden frem, faldt en skygge ind over scenen. En mand trådte ud fra mængden, høj og rank, med et kamera dinglende om halsen. Hans blik var fast, stemmen lav, men skarp. "Det er nok nu." De unge stivnede et øjeblik, overrasket over den fremmede mands tone. Regnen slog mod brostenene, og et sted i nærheden lukkede en café-døren med et smæld. Mikkel Sørensen stod stille, men hans blik bevægede sig hurtigt mellem hver af dem, vurderende, afventende. "Træd væk," sagde han igen, denne gang roligere, men med en autoritet, der fik den forreste dreng til at tage et halvt skridt tilbage. Ingen vidste, hvem han var, men noget ved hans kropsholdning fortalte, at han ikke var til at spøge med. En af drengene forsøgte at redde situationen med et grin. "Slap af, mand, vi laver bare sjov." Men Mikkels øjne blinkede ikke. "Sjov for jer, for hende er det bare en dag mere med ydmygelse." Den ældre kvinde stod stille, posen presset ind mod maven, som om hun kunne gøre sig selv mindre. Hun vidste ikke, hvem denne mand var, men i det øjeblik føltes han som en mur mellem hende og resten af verden. Mikkel løftede sit kamera. "Hvis I ikke skrider nu, har jeg jeres ansigter på billeder. Og jeg lover jer, I vil ikke kunne lide, hvor de ender."
Regnen glimtede på linsen. En mumlen gik gennem gruppen, før de langsomt trak sig tilbage, nogle med nervøse grin, andre med et blik over skulderen. Da gaden igen var stille, vendte Mikkel sig mod kvinden. Er du okay? Spurgte han blidt. Hun tøvede, nikkede så kort. Han rakte hende sit visitkort. Hvis du får brug for hjælp, ring. Hun tog imod det med stive fingre, uden at love noget. Mikkel tog et hurtigt billede, ikke for at udstille hende, men for at fastholde sandheden, som han havde set den. Hun sagde kun et ord, før hun gik. Tak. Samme eftermiddag sad Mikkel Sørensen ved sit skrivebord. Regndråberne trommede mod ruden. Han gennemgik billederne på sit kamera. De fleste var rutine, men ét stod ud. Kvinden med de våde hårtotter, posen presset mod kroppen, blikket, der rummede både stolthed og træthed. Han tøvede kort. Han vidste, at hvis han lagde det op, ville det sætte noget i gang. Alligevel åbnede han sin professionelle side på Facebook og skrev: I dag så jeg, hvordan medmenneskelighed kan mangle på de mest travle gader. Denne kvinde fortjener bedre. Billedet blev delt. I løbet af en time havde det over 1000 reaktioner. Nogle skrev: Hun er en fighter. Respekt. Min mor samlede også flasker, da vi var små. Tak fordi du viser det. Men lige så mange kom med giftige kommentarer. Sådan er livet. Lad være med at ynke hende. Måske skulle hun bare få et rigtigt job. Mikkel læste alt. Hver positiv kommentar var et lille lys, men de negative stak dybt. Han kendte mekanismerne. Nettet kunne være ubarmhjertigt, men alligevel føltes det som et slag i maven. Et lokalt nyhedsmedie fangede historien, lagde billedet ud med overskriften: Hvem er kvinden i regnen? Inden aftenen var byen delt i 2 lejre. Dem, der så en uretfærdigt behandlet borger, og dem, der mente, at hun selv var skyld i sin situation. Mikkel sad længe den aften. Han kiggede igen på billedet og tænkte: Der er mere i hendes historie. Meget mere. I en stille lejlighed i udkanten af Aarhus sad Henrik Villadsen, tidligere byplanlægger, med sin tablet på skødet. Regnen trommede mod ruden, og han nød den stille formiddag. Han havde viet over 3 år til byens udvikling, tegnet gader, forhandlet med entreprenører, stået på byggepladser i al slags vejr. Da han scrollede gennem de lokale nyheder, frøs hans blik. Et velkendt ansigt kiggede tilbage fra skærmen. Den regnvåde kvinde på Mikkel Sørensens foto. Kunne det virkelig være hende? Hans hjerte slog hurtigere. Nej, det må være en fejl. Men jo, hun var ikke til at tage fejl af. Anna Christensen. For 20 år siden var hun blandt byens mest indflydelsesrige erhvervskvinder. Hun havde rejst millioner til projekter som Havnepromenaden, renoveringen af Rådhuspladsen og den ikoniske cykelbro, som nu var et vartegn for Aarhus. Henrik så for sig, hvordan hun dengang stod i byrådssalen i mørkeblå dragt, stemmen klar, øjnene faste, mens selv de mest skeptiske politikere måtte give sig. Hun havde en sjælden kombination af skarp forretningsevne og oprigtig kærlighed til byen. Og nu stod hun i regnen med en plastpose fuld af flasker. Kontrasten gjorde det ondt helt ind i knoglerne. Henrik tastede hurtigt Mikkel Sørensens nummer, som stod under billedet. Mikkel, det er Henrik Villadsen, tidligere byplanlægger. Jeg tror, jeg kender kvinden på dit foto. Og tro mig, hendes historie er langt større, end folk aner. I den anden ende lød en kort tavshed. Fortæl mig alt, Henrik. Henrik sukkede. Hun var byens stolte datter, men dårlige investeringer, et sammenbrudt ægteskab og en brand i hendes firma ødelagde alt. Hun mistede alt, også sit hjem. Og nu samler hun flasker for at overleve. Så, sagde Mikkel langsomt, er det på tide, vi finder hende og får sandheden frem. Henrik lagde på med en fornemmelse af, at dette ville ændre noget. Ikke bare for Anna, men for hele byen. Regnen var stoppet, men gaderne i Aarhus glimtede stadig våde under gadelygterne. Mikkel Sørensen gik med raske skridt mod den adresse, Henrik havde givet ham. Han havde kameraet i tasken, men denne gang handlede det ikke om et billede. Det handlede om en samtale.
Foran en gammel, slidt ejendom standsede han. Trappeopgangen lugtede af fugt og gamle aviser. På 3. sal stod en dør på klem, og bag den hørte han den svage lyd af glasflasker, der blev sorteret. Han bankede blidt på. Døren åbnedes, og der stod hun, Anna Christensen. Hendes hår var fugtigt, blikket vagtsomt, som om hvert besøg kunne være en ny trussel. Mikkel Sørensen. Jeg tog billedet af dig forleden, sagde han stille. Hun trak vejret dybt, og et glimt af træthed gled over hendes ansigt. Jeg ved, hvem du er. Hele byen gør det nu. Mikkel nikkede. Men de kender ikke hele historien. Det gør Henrik Villadsen, og nu vil jeg høre den fra dig. Anna satte sig ved det lille køkkenbord. Hendes hænder rystede svagt, mens hun hældte kaffe op i 2 skæve krus. Jeg havde alt engang, begyndte hun. Firma, hjem, anseelse. Jeg byggede ting, folk brugte hver dag. Men det kan alt sammen forsvinde hurtigere, end man tror. Hun fortalte om de fejlslagne investeringer, om ægteskabet, der smuldrede, og den nat, hvor en brand åd hendes kontor og alle hendes dokumenter. Efter det havde jeg ikke kræfter til at starte forfra. Jeg gled bare ud af folks hukommelse. Mikkel sad stille, optog hvert ord. Han vidste, at denne historie ikke kun handlede om tab, men også om overlevelse. Det havde regnet hele natten, og morgenen var tung af fugt, da Mikkel Sørensen satte sig ved skrivebordet. På bordet lå en bunke krøllede noter, optagelserne fra interviewet med Anna og Henriks håndskrevne sider om hendes projekter. Hver gang han lyttede til hendes stemme, følte han den samme blanding af respekt og sorg. Han skrev ikke bare en artikel, han lagde et vidnesbyrd ned på papir. Han beskrev den unge Anna Christensen, som med fast blik havde overbevist et splittet byråd om at bygge cykelbroen. Han skrev om den nat, hvor ilden havde opslugt hendes kontor, og hvordan hun, med ryggen mod muren, havde kæmpet mod banker og kreditorer, indtil alt brød sammen. Da artiklen blev færdig, sad han længe med fingeren på udgiv. Til sidst trykkede han og vidste, at der ikke var nogen vej tilbage. Mandag morgen var hendes ansigt på forsiden af Aarhus Tidende, under overskriften Fra byens arkitekt til gaden. Anna Christensens fald og styrke. Ved frokosttid var artiklen delt over 50.000 gange. Nogle kommenterede med vrede. Hvordan kunne vi lade hende ende her? Hun byggede vores by, og vi lod hende rådne væk. Andre skrev med skyldfølelse. Jeg gik forbi hende sidste uge og så væk. Jeg skammer mig. På rådhuset var stemningen kaotisk. Telefoner ringede konstant, sekretærer løb mellem kontorer, og borgmesteren aflyste møder for at håndtere presset. Lokale erhvervsfolk begyndte at sende åbne breve, og en online underskriftsindsamling krævede, at Anna fik officiel anerkendelse og hjælp. Samme aften ringede Henrik til Mikkel. Hans stemme var tung, men fast. Du har startet en lavine. Byen taler ikke om, hvad hun var, men hvad hun stadig kan være. Nu skal vi handle. Rådhusets store mødesal var ellers altid fyldt med stemmer, men nu kunne man høre uret tikke. Borgmester Søren Lindholm sad alene for enden af det lange egetræsbord. Avisartiklen om Anna lå foldet ud foran ham, fugtplettet af kaffen, han havde glemt at drikke. Han havde kendt hendes navn i årevis, som en dygtig forretningskvinde, der havde reddet flere kommunale projekter, når budgetterne skrantede. Han huskede især den dag, hun med et fast blik i byrådssalen havde overbevist skeptiske politikere om at bygge den nye cykelbro, som i dag var et symbol på Aarhus' grønne omstilling. Nu så han hendes billede, våd af regnen, bærende på en slidt affaldspose, og følte en knude i maven. Hvordan kunne en by, han selv var sat til at lede, lade hende forsvinde i stilhed? På rådhuset ulmede presset. Sekretærer kom ind med stakke af e-mails fra borgere, nogle vrede, andre fyldt med skam. Jeg gik forbi hende sidste uge og sagde ingenting. Hun har bygget vores by. Vi skylder hende alt. Søren kaldte sin nærmeste kreds til hastemøde. Det her handler ikke længere om politik, sagde han, stemmen lav, men skarp. Det handler om byens samvittighed. Vi finder hende i dag.
Et lille team blev sendt afsted sammen med Mikkel og Henrik som vejvisere. De begyndte i midtbyen, talte med butiksejere, caféfolk og renovationsarbejdere. Regnen silede ned, gaderne lå glinsende under gadelygterne, og hver gang de troede, de havde et spor, forsvandt det igen i mørket. Hen mod aftenen kom meldingen. En kvinde, der passede på beskrivelsen, var blevet set ved genbrugsstationen i byens sydlige ende. Søren tog selv med ud. I bilen sagde han ingenting. Han vidste, at mødet med Anna ikke bare ville være en gestus. Det ville være en prøve på, om byen stadig havde et hjerte. Næste morgen var pladsen foran rådhuset et hav af mennesker. Regnen var stoppet, men gaderne glimtede stadig af fugt. Kameraernes blitz skar gennem den grå morgen, og summen fra folkemængden lød som en svag bølge. Midt i det hele stod Anna Christensen. Hendes hår var redt tilbage, ansigtet var rent, men hun bar stadig de gamle, slidte sko, som en stille påmindelse om, hvor hun kom fra. Borgmester Søren Lindholm trådte ud gennem rådhusets tunge døre. Han gik langsomt ned ad trinene, og da han nåede frem til hende, standsede han. Et øjeblik så de hinanden i øjnene, før han, til alles overraskelse, sank ned på knæ. Et gisp gik gennem mængden. Anna Christensen, denne by vendte ryggen til dig. Vi lod dig falde, selvom du havde bygget så meget for os. På vegne af byen og mig selv beder jeg dig om tilgivelse. Der blev stille. Anna lod blikket glide hen over ansigterne foran sig. Hun så unge studerende, håndværkere med hænderne fulde af ar, forretningsfolk i jakkesæt, og i deres øjne blandede skam sig med håb. Jeg beder ikke om medlidenhed, sagde hun, tydeligt og roligt. Kun respekt, og den respekt vil jeg bruge til at løfte dem, der i dag står, hvor jeg stod. Borgmesteren rakte hånden frem. Anna tøvede ikke. Hun tog den, og i samme sekund brød applausen løs. Nogle græd, andre råbte hendes navn, og flere kastede blomster mod trappen. I de følgende uger blev hun ansat som rådgiver i kommunens sociale projekter. Hun fik en lille, lys lejlighed ved havnen, hvor bølgerne slog mod kajen om natten. Hun begyndte at holde oplæg på skoler, tale om mod, værdighed og ansvar, ikke som teori, men som noget levet. Hver morgen, når hun gik over broen, hun engang havde kæmpet for at få bygget, standsede hun et øjeblik midt på den. Hun så ud over byen og vidste, at fortiden var skrevet i sten, men fremtiden byggede hun nu selv, lag for lag.